Der skal vi have professor Carsten Nautrup Olesen fra Københavns Universitet herop. Jeg står med en sag for VUC Syd, som du har været en del af. Du må meget gerne gå op på talerstolen, hvor jeg jo kan se, at VUC Syd har ønsket at overtage rettighederne for deres ansatte i forhold til undervisningsmaterialet. Kan du ikke prøve at gøre os lidt klogere på, om uddannelsesinstitutioner egentlig kunne give sig af med at begynde at gå Christine Bøtcher i bedene. Og begynde at lave forlag. Værsgo. Ja, tak skal du have. Indledningsvis, tak til UBA og til AC for overhovedet at stable det her symposium på benene, og for at give mig mulighed for at holde det her oplæg. Når en juridisk forsker bliver inviteret til at holde et oplæg, så er det næsten altid sådan, at det ender med, at vi taler om begrænsningerne, om alt det, der ikke kan lade sig gøre, det man ikke må. Og af den grund, der har jeg glædet mig til at komme her i dag. For jeg har set frem til, at jeg for en gang skyld kan svare positivt. Fordi uddannelsesinstitutioner, de kan nemlig godt drive forlag. Og så har jeg jo sådan set svaret på Line Gertsens spørgsmål. Og så kan man overveje, om vi måske bare skulle se at komme videre med den der paneldiskussion og så til frokosten. Men på den anden side set, så vil jeg jo være lidt et skarn, hvis jeg som forsker lod 8 minutters fri taletid gå til spil. Så jeg vil bede om at blive siddende lidt endnu. Og så vil jeg så til gengæld love, at der bliver ikke flere overraskelser. Alt er tilbage ved det vante. Den juridiske forsker tager over nu, og så taler jeg lidt om rammerne eller grænserne for uddannelsesinstitutionernes aktiviteter inden for forlagsvirksomheden. De fleste uddannelsesinstitutioner, de er en del af den offentlige forvaltning. Og derfor så er der også et krav om, at deres aktiviteter, de skal have hjemmel. Det vil sige, at uddannelsesinstitutionerne, de kan ikke bare frit gøre, som de nu måtte have lyst til. Det man så skal se på, når man bliver spurgt om, kan uddannelsesinstitutioner drive forlag, det er jo så, at man skal prøve at se lidt på, hvad er det så egentlig? Er der sådan en hjemmel her for forlagene? Det er altså ikke så meget et spørgsmål om de kan gøre det, men om de må gøre det. Og i et forsøg på at besvare det, der tror jeg, man skal lave en sondring, som går på, at vi på den ene side har aktiviteter i forhold til de studerende, der er indskrevet på den pågældende institution, og på den anden side, så har vi altså nogle studerende eller nogen, der står uden for institutionerne. Og hvis vi tager de studerende, der er indskrevet på institutionerne, er det sådan efter min opfattelse, at undervisningsmateriale til brug for egne studerende, det kan en institution frit få fremstillet, og de kan også for så vidt frit sælge det. Der er nogle grænser for, hvor meget man må tage for det, men sådan for den mere teoretiske betragtning, så må man altså godt drive lidt forlagsvirksomhed i forhold til egne studerende. Og det må man, fordi det ligger inden for rammerne af en almindelig betragtning om, at institutionerne de kan foretage de dispositioner, som er nødvendige for, at de kan varetage de opgaver, de er pålagt. Så altså, hvis man har sagt til et universitet, nu skal I uddanne nogle kandidater, så ligger det også i forlængelse her af, at institutionen, universitetet, må gøre det, der er nødvendigt for at kunne løfte den opgave. Det giver jo ikke meget mening at bede 800 studerende per år komme ind på jurastudiet på Københavns Universitet, og så siger man til dem, at vi kan jo ikke skaffe det materiale, I skal undervises efter. Så det, synes jeg, er en relativt let forståelig, et relativt let forståeligt resultat. Hvis man så går uden for universitetet, altså uden for de studerende, der er ansat på, eller der er indskrevet på de enkelte institutioner, så er spørgsmålet jo, om man også kan fra uddannelsesinstitutionernes side drive forlagsvirksomhed i forhold til den bredere kreds af potentielle kunder. Det kan jo ikke siges at være en disposition, der er nødvendig for at varetage institutionens opgave, hvis man sælger materialet til nogen, der ikke er indskrevet. Så den vej, det argument for en løsning, kan jeg jo ikke genbruge. Man kunne så overveje, om man vil kalde det for indtægtsdækket virksomhed. Fordi sådan noget er nemlig for offentlige instanser hjemlet i budgetvejledningen fra Finansministeriet.
Så hvis man nu kunne skubbe de her forlagsaktiviteter ind under indtægtsdækket virksomhed, så var der jo en mulighed. Det er efter budgetvejledningen et krav, at hvis man skal have sådan nogle indtægtsdækkede aktiviteter, så skal aktiviteterne være begrænset til områder, der, som det er formuleret, er naturlige udløbere af institutionens almindelige virksomhed. Naturlige udløbere af institutionens almindelige virksomhed. Og for uddannelsesinstitutionernes vedkommende, der er den almindelige virksomhed, det er jo uddannelsen, og det er altså en naturlig udløber af det, man skal kvalificere forlagsvirksomheden for at man kan skubbe den ind og sige, at det kan måske være indtægtsdækket virksomhed. Hvis man skal forsøge at blive lidt klogere på, hvad der er en naturlig udløber af, så kan man måske prøve at se, om man kan få lidt hjælp i et andet begreb, man også opererer med i juraen inden for, når man diskuterer det her med, hvad offentlige virksomheder eller offentlige instanser, de må drive af erhvervsaktiviteter. Og det er noget, man kalder for accessorisk virksomhed. Det kender man sådan set fra hele den offentlige sektor, men måske især fra den kommunale sektor. Det er altså noget med nogle aktiviteter, som det vil være urimeligt eller ligefrem uforståeligt, hvis den pågældende instans ikke kan få lov til at varetage. Man siger også nogle gange, at det er en aktivitet, som runder en naturlig, lovlig aktivitet, altså i vores situation, uddannelsen, af på en naturlig måde. Skoleeksemplet er det der med, at man kan få lov til at have, eller sørge for, at der bliver drevet en kiosk på hospitalet, eller en bar i musik- og kulturhuset. Det er ret naturligt, når man er inde over musik, at man så kan gå hen og få sig et glas vin i pausen, og derfor har man sagt, at det runder naturligt den lovlige aktivitet af. Og spørgsmålet er så, om det kan på en eller anden måde understøtte, at uddannelsesinstitutionerne får mulighed for at drive forlagsvirksomhed over for eksterne parter. Efter min opfattelse, så kan det ikke betragtes som en naturlig udløber af uddannelsesinstitutionernes almindelige aktiviteter. Og det vil altså sige, at jeg synes ikke, at det er en del af opgaven, altså undervisningsopgaven. Der er ikke noget i den, der tilsiger, at institutionerne yderligere skal påtage sig og levere materiale til andre, som godt nok har interesse for området, men som jo ikke har noget at gøre med den enkelte institution. Og det er meget vigtigt, når man kigger på det her med indtægtsdækket virksomhed, man holder for øje, at det altså er noget ekstra, som ligger oven i det, som institutionen i virkeligheden er sat i verden til at beskæftige sig med. Og så kan man jo altid fremføre et argument om, at nu ligger materialet der jo alligevel, så kan vi jo lige så godt tjene penge på det. Men igen, uddannelsesinstitutionerne er jo ikke sat i verden for at tjene penge, i hvert fald ikke på aktiviteter, som de ikke har fået lov til at lave. Så jeg mener ikke, at man sammenfattende kan sige, at uddannelsesinstitutionerne kan drive et forlagsvirksomhed i forhold til eksterne parter. Det vil altså sige, den del af det, som jo er den interessante, når vi taler om forlagsvirksomhed, altså det, som i virkeligheden er en kommerciel indtjeningsmulighed. Og så ved jeg godt, der er nogle af jer, der sidder dernede. Det er de særlige oplyste og eftertænksomme, og så de er der stadigvæk er vågne. I sidder og siger, jamen det gør uddannelsesinstitutionerne jo allerede i forvejen. De driver jo forlagsvirksomhed. Og det er også sandt, at der er en lang række forlag, som i hvert fald via navnet er knyttet til universiteterne her i landet. Altså der findes et Aalborg Universitetsforlag, der findes et Aarhus Universitetsforlag, der findes også et Syddansk Universitetsforlag, og hvis man går herover på Sjælland, så findes der også et forlag, som er knyttet til de enkelte videregående uddannelsesinstitutioner. Men de der forlag, de er organiseret på et privatretligt grundlag. Det vil sige, at de er enten organiseret som erhvervsdrivende fonde, eller også er de organiseret som kapitalselskaber, hvor det vel og mærket ikke er institutionerne, der ejer dem. Og det vil altså sige, at man for sådan nogle forlag er i en situation, hvor de ikke er identiske med institutionerne. De er i virkeligheden helt almindelige privatretligt organiserede størrelser, som godt kan eksistere, fordi de jo fuldstændig uafhængige af offentlige midler fungerer på markedet for forlagsvirksomhed. Kom ind lige ned og sæt dig igen. Ja, så er der vel også den ting, at man som offentlig virksomhed går ind på det private marked og får skatteydernes penge udkonkurrerer private virksomheder
Det må vel også være et issue, tænker jeg, umiddelbart. At, siger du undskyld? At man som en offentlig virksomhed går ind på det private marked og udkonkurrerer private virksomheder. Ja, altså det er jo et ideologisk spørgsmål, ikke? Jo, eller Konkurrencerådet skal vel forholde sig til det også? Ja, det kan man selvfølgelig også sige. Men i hvert fald for så vidt angår det konkurrenceretlige spørgsmål, ja, så er det jo noget af det, vi ikke vil have. Ja. Det vil jo så i givet fald være i strid med statsstøttereglerne.